Busselskab i Nordsjælland har fået en idé, der kan gøre busserne næsten helt forureningsfri. HT, Hovedstadens Trafikselskab, siger, det er genialt. Motoren i denne bus er en verdenssensation, hvis den ellers bliver ved med at opføre sig, som den har gjort hidtil. Det er en ganske almindelig dieselmotor, men der kommer praktisk talt ingen forurening fra den i form af sod, partikler og kulbrinter. Kvælstofilteforureningen er skåret ned til en fjerdedel, og kulilteforureningen er mere end halveret. Alt det sker, fordi dieselmotoren kører på almindelig flaskegas i stedet for dieselolie. Vi har pillet dyserne ud, de sidder inde bag disse dæksler. Og derinde der har vi sat tændrør. Indbagved herinde, der sidder normalt brændstofpumpen. Den har vi taget af, og så har vi sat en strømfordeler på. Så har vi sat en karburator på, og vi har sat en fordamper på. Ja, så har vi sat lidt tank på den, og så drejer vi nøglen, og så kører det. Men altså, det er en fuldstændig almindelig standard dieselmotor. Den har gået næsten 500.000 som diesel, ja. Så kom den op til os, og så gik den på gas. Det er standard, der er intet ændret på motorens konstruktion. Andre har forsøgt sig med at ombygge dieselmotorer til gas, men det koster op mod 300.000 kroner, og så stiger energiforbruget voldsomt. Denne ombygning har kostet 30.000, og energiforbruget stiger ikke. Ja, altså det er simpelthen gaver, vi har fået noget af det. Altså det, den kunne gå, det var logik. Men at det går hen og bliver det reneste produkt, man indtil dato overhovedet har set, en gave. Og at den også viser sig, at den er bedre, udnytter energien bedre, og giver en bedre ydeevne end en tilsvarende diesel. Den er virkelig født med turbo af, hvad der kan hænge på en diesel. Det er jo pillet af. Og den yder mere. Det er også en gave, vi vidste ikke. Og så er der i øvrigt en lille detalje mere, som vi ikke må få noget at vide om, før verdenspatentet er hjemme. Jeg synes, det er et meget genialt projekt, det her. Og hvis det lykkes, så synes jeg at virkelig, det er en revolution for hele Danmark. Og jeg synes, at for første gang kan man lave noget, som er anderledes. Og som virker hurtigt. Og det har man aldrig været vant til før. Foreløbig har den ombyggede bus kørt 80.000 km i rutefart mellem Skibby og Roskilde uden væsentlige problemer. Og Per Stig Møller vil også lave om på en anden lov, så gasdrevne busser kan blive billigere at køre med en dieselbusser, der jo forurener meget. Det giver ekstra fordele på en ny dansk gasmotor. Det er busfirmaet Alex Jensen i Skibby i Hornsherred, der selv med ganske små midler har ombygget motoren i denne bus til at køre på almindelig flaskegas i stedet for dieselolie. Mange andre har forsøgt sig med gasdrevne motorer, men det betyder normalt et ekstra brændstofforbrug på op til 40%, og ombygningerne er dyre. I Skibby kan 2 lokale mekanikere med øgenavnene Georg Gerløs og Spinozaen er der fik verdenspatent på, og foreløbig har Hovedstadens Trafikselskab bestilt 5-7 prøvebusser, som selskabet venter sig meget af. Vi har været involveret i andre forsøgsprojekter. Hvordan er det her i forhold til de andre med naturgasbusser og så videre? Det er langt bedre. Naturgasbussen kommer ikke til at virke. Det er alt for tæt med deres tanken til brændstof. Og hybridbusserne har her ikke haft helt store virkning, men noget virkning har det haft. Så har vi haft partikelfilterbusserne, og det tager sig nogle af disse partikler, der kommer ud. Og så har vi til sidst kommet lidt dieselolie på. Og det har altså gjort det endnu bedre, men det her, det er altså super i forhold til alle de andre. Super eller ej, så kan det i dag ikke betale sig at køre på gas, fordi vognmændene ikke slipper for energiafgiften på gas, sådan som de gør, når de bruger dieselolie, og især den miljøvenlige letdiesel. Det kan naturligvis ikke være rimeligt, og det er også min indstilling, at gassen skal sidestilles med den lette diesel, når vi Folketinget samles igen til efterår. Hvad vil det sige? Ja, det vil altså sige, at gassen ikke får nogen afgifter på den, som bruges erhvervsmæssigt, og det vil sige, at de, som kører med gas, som er et kolossalt miljøvenligt drivmiddel, de kommer ikke pludselig til at stå ringere end dem, der kører med let diesel. Det er der jo ikke nogen særlig grund til at ringere stille dem, når vi har så godt et drivmiddel som gassen. Benzinselskaberne siger, at de kan levere rigeligt med gas til bybusser i hele landet, hvis det bliver nødvendigt. Skibby Holding is the parent company for 10 subsidiaries, of which Skibby Motor is the most recent addition.
Several of the others were founded at the beginning of the century and include the Alex Jensen Bus Company, which was incorporated in 1917. In 1988, Alex Jensen began investigating possibilities for the use of alternative fuel for their buses in the Skibu area. The move began the development of an extremely successful and environment-friendly compatible conversion technique which transforms smoky diesel engines into the world's cleanest LPG gas motors. Tests carried out by the Danish Technological Institute to measure performance and emissions from exhaust gas were so promising that developers cooperating with Alex Jensen became convinced that the method was viable, and the conversion technique was finally developed. In September 1991, Alex Jensen decided to incorporate Skibu Motor, a subsidiary which will concentrate exclusively on global marketing and sale of the conversion technique. Skibu Motor is a small organization with large ambitions and is in the process of building up its network outside Scandinavia to help with marketing and sales to the rest of the world. In Denmark, the company has excellent and promising relations with the Danish Technological Institute, Ernst & Young, Danish Shell, BP Gas, and the Centergården legal advisors who are acting as consultants on matters technical, financial, commercial and legal. Skibu Motor's primary assignment is to market conversion kits and licenses to public transport companies whose vehicles run on polluting diesel fuel. The company's long-term objective is to market its products to the large manufacturers of diesel buses and trucks. The concept is based on an idea by Alex Jensen to convert engines to run on gas instead of diesel fuel. In order to do this, the normal diesel equipment has to be removed and an ignition system with a distributor and spark plugs has to be installed. A computer-controlled gas carburetor and catalytic converter also has to be installed. In order to achieve maximum energy efficiency, the high compression ratio of the diesel engine is not changed. Using a very simple test, this illustration shows the major difference in the particle content of exhaust fumes. The Danish Technological Institute's tests are somewhat more scientifically precise and prove our simple test. The diagram shows that the number of carbon particles in exhaust is reduced to 0. The tests also show the reduced nitrogen levels as a result of the conversion. The conversion also halves carbon monoxide emission in relation to diesel operation, but there's no change in carbon dioxide emission. As with carbon particles, hydrocarbons are almost completely eliminated. The conversion also considerably reduces noise levels, in some instances by up to 50%, as well as providing an almost vibration-free engine performance.